Her på Gramslot dyrker vi rigtig mange forskellige grøntsager. Vi dyrker rigtig mange forskellige kartofler, forskellige sorter, der lige præcis passer til årstiden, så man får den rigtige kartoffel på det rigtige tidspunkt. Vi dyrker rigtig mange spidskål, som er blevet meget populært. På Gramslot dyrker vi også alle de økologiske gule løg, sitarløg til Rema 1000. Jamen, altså økologiske grøntsager udmærker sig jo ved, at det er naturens egne produkter. Vi bruger ingen kemikalier, vi bruger ingen kunstgødning. Naturen skaber de her grøntsager, og det gør, at de er rene, og de smager også anderledes, fordi det er, hvad naturen præsterer lige præcis i det år, hvor året er, som det er. Det, der er dejligt at mærke i øjeblikket, det er, at alle danskere tager et ansvar for at ændre fødevarevaner, så vi kan passe bedre på naturen. Og man skal huske på, at på en hektar kan jeg dyrke 20-30.000 kilo grøntsager, i stedet for at lave 500-600 kilo kød. Og derfor efterspørges der flere og flere grøntsager. Og det er jo en udfordring, vi synes er fantastisk spændende her på Gramslot. Vi skal kunne noget mere, end vi kunne før. Og det øver vi os på hver eneste dag. Og i år har vi igen mange nye forskellige grøntsager i test her på Gramslot. Fordi vi ved, at danskerne de står derude, og de er bare klar til flere økologiske grøntsager.